Nice. Prøv lige at åbne det. Åbne. Kom on. Og skærmen på clean, skærmen på clean. Fuck, hvor er det nice. Vi har også en halv mellemrumstest hver. Ja. Fuck, hvor er det godt lavet. Det var faktisk. Er du stolt af dig selv, Mads? Ja. Kæft, det er clean. Okay, filmer du nu? Ja. Fuck, hvor er det fedt. Det skal jeg. Vi filmer ind i. Ja. Prøv lige at åbne din side. Så skal jeg lige holde det kamera. Ej, der er lidt knapper, der er gået af der. Ja. Den her den er lidt ødelagt. Det må jo være til at leve med.